Så er jeg her lige igen med en lille hilsen. Nu er Stine kommet, og hun har hjulpet mig med at lave brunch. Så nu skal I bare se, hvor lækkert det er. Vi skal have lidt røg, og lidt skinke og ost, og en masse rundstykker, og iced tea, og limonade, og lidt, ja, lidt melon. Hej Carla! Det er godt, jeg har sådan en dejlig datter, der fylder år næsten samtidig med mig. Ikke, Stine? Jo. Kan du sige hej? Hej. Jeg ser lige til pulserne. Det hører jeg brunch til. Oh my god, det vil svært være fint. Hold da op. Hvad siger du? Har du sagt tillykke til mor? Tillykke. Tak, skat. Tak.